bare ude og prøve luksus. Det er fandme okay det her. Men vi skulle håbe på de der tropper der, ikke? Rør ikke ved dem. Jeg fik jeg lige overgående grænser her. Jeg var ikke vant til, jeg har altid sagt, at jeg ikke skal prøve det der. Faldskærm, men det er godt nok til det her. Ja, højt op der. Man kunne sidde bedre på røven der, men vi håber på de andre der, de holder. Der er meget, meget højt op lige nu, synes jeg. Det skal I prøve næste gang, når I kommer til sådan et land her. Paragliding. Det er faktisk ikke så sjovt, når det kommer herind mod de der klipper der. Men smukt.